Kan du ikke spole lidt ind på det? Må jeg se den? Hold nu med, gå hurtigt! Det kommer på YouTube! Det kommer ind på YouTube! Nej, man skal gå ind på YouTube og skriv. Gå ind på YouTube og skriv. LazyBabs.com. Må vi lave weekend? 2 kære? Nej, det var... Hvor er du kører? Nej, det var... Hvor vi lave weekend? Så kære? Der er alle mulige biler og Det er alt muligt fisk. Men det betyder, at jeg får det lidt fisk mere. Det er så godt. Hvad fanden til? I love you, babe! Black, black, black leg. Til det. Hello!